Jeg startede Lindab for cirka 6 år siden, hvor jeg egentlig har haft en blinkslagerforretning, VVS-forretning, og har været selvstændig i 13 år og skulle prøve nogle nye udfordringer og blev så headhunted til Lindab. Jeg sidder som projektleder hos Lindab inden for vindmøllebranchen. Når kunderne de kommer med en opgave, så skal jeg prøve at bære den igennem fra dag 1 af, og så til vi er færdige med at udvikle eller fremstille. Jeg kommer oprindeligt hernede fra Haderslev af, og da jeg læste i tidens morgen til VVS-tekniker og tog min autorisation, der boede jeg oppe i Aarhus. Og på det tidspunkt der havde jeg egentlig plan om at skulle blive i Aarhus-området, men er så kommet tilbage til de gamle baner, kan man sige. I min fritid der dyrker jeg squash og har egentlig gjort det rigtig mange år. Men efter her jeg startede hos Lindab, der er ligesom der er blevet frigivet lidt mere tid til at kan dyrke sport. Og i det hele taget andre sportsgrene. Jeg var gammel håndboldspiller, kan tage ud og se håndbold op i KIF. Trekantområdet er nu altså, der er det sker, vil jeg våge påstå.